helt rundt på gulvet. Mia, hun blev tvivl. Med det barn, med det barn der. Hvad siger du så? Jeg siger til hende, det skal vi sgu da prøve med sådan et barn skal. Den skal da have et skud. Et skud, det er da sådan. Det er ikke noget med at give det en chance, det er noget, man tror på. Ja. Ja. Altså hun skal tro på, at du elsker hende mere end noget som helst andet i hele verden. Prøv at høre, kvinder skal have kærlighedserklæringer. Yes. Kvinder skal smires. Ja. Skal jeg købe næste chokolade? Er det og nu pift, altså det skal være lidt større. Du skal op og aflevere en pearl necklace. Simpelthen. Ja. Vi er derhen af. Vi er oppe på en pearl necklace nu. Okay. Altså sådan noget dyrt fra Tiffany's? Nej. Er det ikke lige det? Der har du ikke helt forstået det, Frank. Perlekæden i sin grundform er meget enkel. Det er, at man kommer på kærestens hals. Det er ligesom det. Så når hun ligger og sover, så går du hen, og så kommer du på halsen af hende, og så vågner hun, og så siger du, jeg elsker dig, jeg kunne simpelthen ikke lade være. Så onanerer ud over dem? Ja. Okay. Skal det være flot? Ja, det er flot. Det er en gestus. Hun sover. Du kommer det på hende og sprøjter ud på bryst og hals, og det er en pearl necklace. Og det vil hun tage som en kompliment, som et udtryk for kærlighed. Jamen, hvor vækker man hende så bagefter, siger jeg? Skat, nu har jeg ånden ned på dig. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Du må sgu lære at formulere dig lidt mere charmerende, Frank. Det går ikke, det der. Det må godt være, at jeg startede med at købe en almindelig perlekæde først.